Du skal være månedens elev. Ja. Så er der simpelthen en kage til klassen. Og et fint diplom. Hvem er du? Jeg er Louise. Jeg kommer fra Brasilien. Jeg er udvekslingsstudent her i Horsborg. Jeg er 18 år. Min klasse har til at rigtig gå mod mig. Det var perfekt. Det var fantastisk. Horsborg er en fantastisk skole. Jeg har aldrig set sne før. Det var min første gang, da jeg kom her i Danmark. Og det var fantastisk. Det var rigtig sjovt. Alle udvekslingsstudenter her, vi var meget glade. Og vi lavede snekamp hver dag, da vi først hældte sne. Så det var fantastisk. Jeg elsker min klasse. Alle sammen min familie. Jeg kom tilbage. Jeg elsker først på universitet, men jeg kom tilbage. Det er rigtigt. Se ajudar-lhe remingar.